We are the Ku Klux Klan. Lad os gå hen til. Bomber klar! Du skal lige se, hvor langt den har armored. Nå, lad os lige tage det. Nej, bro, det der, det ikke er bag deres base. That's bubble. Something a little light. Take that pizza to go, B. Oh, like a face? Hvis du finder en bil, ikke, så kan du bare... Ja, held og lykke. Hey man, have you seen Daddy! Fuck you, nigger! Hey, you're not getting into this party, man. You're not coming in. You're not coming in! You gotta stay out of the party. Hej, sisters! Og vi over det her hegn. Sejt. So I just spawned. I got nothing. Og jeg lige hen i hullet helt nøgen. That's what she said! Oh my god, the nigga... Nigger. What the fuck was that? Så skal du plukke dem. Jeg står oven på en ting, vi kan ikke komme op. Oh, my sweet summer child. Okay. Jo, det kan de i hvert fald. De kan hoppe op. Hvad? What the fuck? Jamen, som I kan se så, ja, det var fordi jeg var nede i Fakta her, for eksempel. Nej, i Netto, for ikke så lang tid siden, og der skulle købe og handle, og sådan handle ind, som når man går ud og handler ind, så var jeg nede og købe alt muligt. Og jeg købte noget, og det var bare alt meget dyrere, end når jeg har været nede de andre gange og købt ind alt muligt. Og denne gang var det bare, det kostede meget mere, da jeg var nede og handle ind. Men jeg tror, nogen vil sige det, fordi at, altså sådan, lægerne er også blevet dyre, og nogen vil sige, at andre læger også er blevet over, og nogle andre læger også er, men i hvert fald har det noget lidt. Der er nogen, der bliver skudt.